Hold da kæft. Oh my god. Yeah, okay. We are ready. Let's go. Finally, vi er finally tilbage til vores true nature. Yeah. Ja. Eller ice tea. Oh my god. Jesus Christ. Ej, hvorfor skal vi være her? Det er det sted, jeg hader allermest. Jesus. Jesus. Hey, what is this? There's a bone. Oh, let me. Wow, wow. This way, this way. Ah! Kast noget på mig, kast noget på mig. Hvordan kaster jeg? På Q, tror jeg. Hurry up. Try it. Jeg sigter, jeg rammer dig også tilbage. Okay, så du skal ramme tingen, der holder mig. Jeg kan ikke få lov til at... Woo! Jeg har virkelig lidt liv, dog, så jeg ved ikke helt, hvor godt det er, at jeg er ude. Hvis jeg bare bliver ramt af noget nu, så dør jeg. Du må stadig ikke gå under den. Den kan stadig tage dig. Ja, bare lige have kamera. Så husk at lige kigge op ad for Ja, jeg skal være med kigge efter alt. Lige snart jeg bliver ramt af noget, så dør jeg. Men det er meget fedt, at man sådan, at der er en måde at komme væk fra den på. Synes jeg. Jeg føler, vi kan høre den drone. Nej! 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 Jeg er død. Jeg tog mig bare op igen. Film det, makker. Film det. That's like crazy views. Oh my god. Og så filmer hun det bare ikke. Hvad fuck er det også for noget? Jeg så det engang. Hold da kæft. Chok. Jeg sagde til dig, fucking kig op, fucking. Ej, de er altså ikke normalt på det her map her. Huh? Hvad filmer hun? Okay, I think I'm blind. Hvorfor filmer hun? Nå, lyden. Det er en snegl, men jeg ved ikke, where the fuck it's at. Nah, bruh. I ain't doing that. Bruh! That's crazy. Jeg filmede en lille smule. We are ready. Danger. Ja. Yeah. Wow, wow.
Gud, der var 2. Der var 2. Der var 2. Nej. Hey, sleeping on the roof. Let's go. Woohoo! Teehee. Yeah. Let's fucking go. Hold da kæft. Ja. Oh, Jesus Christ. Jeg glemte lidt, at vi sådan stadig er her. Ja, jeg hader det her, jeg gider ikke være. Husk at kigge op. Ja, det skal jeg nok. Jeg synes bare personligt selv, at der plejer bare ikke at være sådan nogle sådan stjerner her. Det gør det heller ikke, men man ved fucking aldrig, ligesom der. Men de er der altid, når man mindst forventer dem, to be honest. Run away from me. Do not run away from me. Stupid. You stupid little girl. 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 Let you love it, girl. I'm living in my own world like a blessing. I'm crazy. Oh my God. That's a crazy song, girl. Fik en lille solo-kamera. Ja. Oh. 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 Op der! Op der! Det er fucking æderkoppen! Er det ikke det? Nej! Ew. Fuck, den kommer! Den er usynlig! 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 Oh, jeg går bag! I go back! You go back, you go back, I go back, I go back. Jesus. Jesus Christ. Er der kommet et nyt monster? Jeg tror, det er det monster, som sådan... Hvis du flasher på den, så bevæger den sig, tror jeg, hvis det er eller noget af det. I don't remember, hvordan det fungerer. Jeg kan ikke huske det, Mark. I have no clue. En orm. Hvad fuck sagde jeg? What the fuck did I say? Film! Jeg filmer! Jeg filmer! Luk! Jesus! Hvorfor prøvede du at komme ind til os? Det værste, den gør, det er bare at tage dig fra og sådan op, og så yeeter den der. Jeg var virkelig bange der. Det var ikke fordi den var der, det var jeg var bange. Jeg synes ikke... Jo... Nej. Jo, nej. Jeg synes bare, der er skygger, der sådan trigger mig. Hey, der er noget. Der er en snegl, der danser op i hjørnet. Boogie. It's boogieing. Boogeyman, he's dancing like the boogeyman. Oh! Jesus. Okay. Oh my goodness. Ej! Så du det? Nej. Jeg blitzede på den, og så forsvandt den. Jeg synes, at vi kunne tage mig på. Jeg er ready til at lukke døren, okay? Hold da kæft. Nej, nu forsvandt den bare, så jeg ved ikke, jeg ved, den bare blev usynlig. Jeg ved det ikke. Hvorfor står sneglen vitterligt bare stadig derovre og danser? Yeah. Yeah. I'm a snail. And I dance to the beat of my feet. Bro. Men der er et eller andet. Der er et monster, som sådan... Når du løser på det, så bliver... Nu kommer den! Det er det monster, jeg taler om. Når du løser på den der, så forsvinder den.
Det må så lave de der lyde der. Hvis jeg åbner døren nu, så kommer der til at være sådan en mand, der sådan ligger på jorden. Med hans arm sådan knækket. Bag ved hans ryg, sådan han kravler næsten som sådan en edderkop. Når den løber, så lyder det som sådan bare fødder, der kommer løbende hen og sådan noget. I don't even know. Nu kommer den! Hørte du det? Skal jeg prøve at åbne igen? Hvorfor? Hvorfor? Der! Ej, det er mærkeligt. What the heck? Der! Der! Hey! Luk! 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 Jesus! Ej, men vi fik den, Ja, det må være det. Der er ikke andre sådan massive descriptions, men vi skal ikke bare have tilbage, vi vil have 5% tid tilbage. Jo. Let's go back home. Back home we Jeg tror, jeg go. faktisk en god bil. Ej, vi har nok haft bedre. We made it. Yay. Yay. Oh no, I'm slow. Oh Jesus. Oh. Whoa. Oh. Let's go. Hey, hvad Fast and Furious der var. Ja, for satan, man. Hvad fanden kan jeg sige? Jeg var sådan Speedy Gonzales. I wish I had friends. What the fuck skete der lige? Whole world like a plastic. I'm crazy. Look. Hold da kæft. Jesus Christ. Okay, bro, despawner. Wait. Hvor fuck despawner du hen? Magga, det var min sang, det der. Hørte du min sang? Wait. Ja. Ja. I kinda wanna dance. Then dance. I'm gonna dance. I don't think you're ready for this dance. Wait. Damn! Hey! Let your baby girl! I'm living in my... Hold da kæft, du synger sgu da fucking højt. Okay. Ej, nu er vi her igen. Den der gang kiggede jeg op. Kig op. Tak. Look at the Jeg skal ikke roof. huske at dø, så jeg kan. Der er ikke en stjerne her. Det er godt. Måske der er en stjerne herude. Huh? What the fuck, du missede den? Jeg har lige været at synge en sang. Jeg er på kassen. Nej, men hallo Emma, det var sådan det der monster der, det er en helt lille figur, men så har den et kæmpe ansigt med et kæmpe smil. Ja, den skriger af dig. Hvis den kommer hen til dig, så begynder den at skrige. Og jeg tror måske, der er en mulighed for, at den kan gøre dig sådan døv, så du ikke kan høre mig, hvis det giver mening i spillet. Jamen, den skreg ikke, den løb bare væk. Det er hvis den kommer virkelig tæt på dig. Den er faktisk virkelig funny. You know, Dasher and Dancer and whatever the fuck they're called. Donner and something and something and something. Ej, skal du lige høre det her? Recall Emma? the Emma? most Emma, reindeer. Yes. Emma, hør lige. Det er laserhund! Run! Wait. I need to go to safety first. Ja! Filmede du den? Nej, jeg så den ikke. Men, What? No, let's go out again. Ej, der er snegl.
Hvor? Kan du ikke se den? Hvorhen? Den er lige der. Nej, jeg kan ikke se nogen spejl. Jeg kan ikke se nogen spejl. Jeg kan ikke se nogen spejl. Giv mig kameraet! Giv mig kameraet! Den var lige på vej herind. Oh my goodness. Den står sådan lige oppe ad døren. Du må ikke åbne døren, så bliver jeg fucking attacked. That's the snaily boy. Snaily man! Snaily man. Oh! Snaily bedelly! Ah! Jeg kan bare ikke se ham. Huh? Nu er de begge to væk. Oh my god. Måske var jeg bare crazy. Nej, der! Ej. Jeg tror lidt bare, den er der for at distrahere mig, så den anden kan snige sig op på mig imens. Nej, okay, den er på vej hen mod os. Ej, jeg dør langsomt det der, at du ikke kan se det. Hvad sker der egentlig sådan low-key? Hvad sker der, hvis at du filmer mig, imens jeg bliver taget af en snegl, som du ikke kan se? Skal vi prøve? Det ved jeg ikke. Vent lidt, lad mig lige tage den først. Get me a second. Okay. Yes, I'm filming. Nu kan jeg se den, jeg kan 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 se den. Jesus! Hvorfor kan du se den nu? Okay. Er du klar til at filme? Bro er lidt aggressiv derude. Let me go! Hold da kæft, Makker. Hold da kæft! Hold da kæft, det var da godt nok crazy, det der. Laserhund, laserhund, laserhund! Hvor? Jeg kan høre den. Kan du ikke høre den? Baby. Oh, honey. Der! Honey. Hvor? Kan du ikke se det røde lys? Jo, jeg så det røde lys. Giv mig kameraet, giv mig kameraet. Nej, det går nok, det går nok. Er du klar? Nej, gå væk, gå væk. Pas på, du ikke bliver skudt! Luk døren! Luk døren! Vi tager hjem! Nej! Oh my god! Oh my fucking god. Fuck, man. Det er første gang, vi nogensinde sådan begge to er døde, tror jeg faktisk, low-key. Det var crazy. What the flip?